ikke. Nu skylder man penge. Nej, det gør jeg ikke. Mesterskab i Belgien og Champions League i Belgien og pokalturnering. Men dem her. Anegade, som er 20 meter, hvor I har en bar eller to. Det er det. Og der er der. Vi har Aalborg Karneval. Der kommer 1000 mennesker. Vi har Distortion. Hvor mange kommer der? 500.000.